Gasoluk, det er en familieejet virksomhed, og vi producerer aluminiumsgryder og pander, som er belagt af en non-stick-belægning, og vi sælger den til ca. 25-30 lande i hele verden. Betapack leverer til os emballage til vores produkter og æsker, som produkterne kommer ned i, og de leverer omslag og mellemlag, alt kartonage og emballage. Jamen for det første skal løsningen jo udvikles, og det foregår på den måde, at Betapack de skærer nogle prøver, som vi så emballerer vores produkter med, og så sammen så får vi det tilpasset. For det første så kender vi jo hinanden godt. De kender vores produkter, og vi har et godt og åbent samarbejde. Og er der nogle udfordringer, så bliver de løst i fællesskab, hurtigt og effektivt. Vi er rigtig glade for Betapack. Vi har arbejdet de seneste år med at udfase så meget plastik som overhovedet muligt. Og der har vi sammen med Betapack udviklet nogle specielle omslag til vores produkter. Det er faktisk lykkedes rigtig godt. Også med nogle stramme tidsfrister, fordi vi ønskede at introducere det på en ambientemesse i Frankfurt her i februar. Betapack er gode til at lytte til, hvad det er for behov, kunden har, og så effektivt byde ind med nogle gode løsninger til, hvordan det behov kan dækkes.